Halløjse folkens! I dag vil jeg anmelde Den store stygge katastrofebog af Lars Henrik Aagaard. Du tænker nok måske, hvorfor skal vi læse om katastroferne i verden? Hvorfor kan vi ikke bare læse en hyggelig fantasybog, hvor alting kommer aldrig til at ske? Fordi vi skal se faren i øjnene. Derfor vil jeg kun anbefale den her bog til de modigste af de modigste. Men hvis du tør, skal den her bog godt kidnappe din interesse fra side 1. Men selv de allermodigste kan blive rigtig bange. Så derfor så fortæller den her bog ikke kun om farerne, men hvordan man kan stoppe dem. Jeg lærte for eksempel om dommedagsuret, som er noget, som forskere har opfundet til at finde ud af, hvornår dommedagen kommer. Så uret tager oplysninger fra alle de ting, der sker i verden og fortæller tiden. I 2023 stod uret på 90 sekunder til midnat. Det er det værste, der nogensinde er blevet målt på uret, men bare rolig. Det voksne gør alt for at stoppe klimaforandringer, jordskælv osv. Nå, tilbage til at se faren i øjnene. Det er op til vores generation om at stoppe klimaforandringer, solstorme og meget mere. Men hvordan kan man stoppe noget, som man ikke ved, hvad er? Bogen er delt i 3 kapitler. Naturens egne trusler, og rummet tæller også med. Trusler fra os selv og dommedagen. Min yndlingskapitel var nok dommedagen, og selvfølgelig gør den mig rigtig bange. Men jeg er bare den her person, der elsker følelsen. Er det bare mig? Genren er fakta, og der er cirka 170 sider i bogen. Der er både tekst og illustrationer, og jeg har lige fundet ud af, at jeg kan virkelig godt lide bøger med realistiske billeder. Endelig vil jeg give bogen 5 ud af 5 stjerner, og anbefale det for 10-13-årige. Tak for at I så med. Hvis I kunne godt lide den her bog, vil I helt også godt kunne lide En prik, der ændrede verden.